snakke om absorption og emission. Som vi allerede har set, så er et atom ifølge Bohrs atommodel sat op på denne måde, hvor der inde i kernen er neutroner og protoner, og i de omkringliggende baner findes elektronerne, der har en helt bestemt energiladning. Når der så kommer et foton udefra, som kommer ind til atomet, vil det, hvis det har den helt rigtige energiladning, påvirke elektronerne, hvorved at de vil blive hævet op i et højere energiniveau. Når fotonet kommer ind og påvirker atomet, sker det ved, at fotonet giver elektronen en lille energipakke. Denne energipakke bliver nødt til at have en bestemt energi, da det er denne energi, der flytter elektronen fra den første skal til den anden skal. Det er ikke muligt for elektronen at lægge sig imellem skallerne, altså bliver fotonen nødt til at have en helt bestemt ladning energi, for at atomen kan påvirkes. Ved emission sker det omvendte af absorptionen. Her har atomet noget energi. Det bliver så udsendt fra atomet i form af en foton, og elektronerne afgiver så noget energi. Det foregår ved, at de herover findes i en højere skal end grundskallen, hvorved de så går ned i en lavere skal. Her fra skal 2 til skal 1. Ved denne nedgang bliver der udsendt en foton. Hvis lys i et kontinuert spektrum, som f.eks. sollyset, der bliver sendt mod jorden, passerer gennem en exciteret gas, det kan f.eks. være vores atmosfære, så vil nogle af de fotoner, der er i sollyset, som har præcis de rigtige energiniveauer, blive optaget i den exciterede gas, som vi kan se herovre. Herved vil præcis disse energiniveauer og disse lys blive absorberet, og vores nye absorptionsspektrum er det lys, der nu er tilbage fra det kontinuerte spektrum. Vi kan altså se, at emissionsspektret har optaget noget af lyset, som tidligere var i det kontinuerte spektrum, og vi har nu det absorptionsspektret. Det samme som Mark lige har forklaret, det sker også med faste stoffer. Man kan tage eksemplet med et kamera. Linseglassene i kameraet, de filtrerer også hver en lille smule af lysspektret fra. Og jo klarere glassene er, jo mere vil billedet komme til at ligne virkeligheden. Altså jo højere kvalitet vil billedet blive. Færdig.